Er det sådan en lille video, jeg laver til Bilgalleri her, så man, hvad hedder det nu, kan bruge den som en miniguide. Og det drejer sig om, det er en 207, der skal have en ikke standard radio i. Og så endte det jo med, at man ikke kan bruge den der, hvis der man tager radioen ud. Og det er der et lille fix til her. Og det er, man kusten fatter her. Og der står modeller og det hele. En radioadapter. Og så et stik, der passer til radioen selvfølgelig. Så går du med retbetjeningen. Kontrollerer din head unit. Og du kan helt lortet på det, det er jo helt vildt. Og udover det, så når man får den indstillet, som der står i manualen herinde, så kan man bruge skærmen derop ved at gå ind i menuen her, og så igen bare bruge den. Men vi skal ikke tage af, at skærmen den sidder her. Den plejer normalt at sidde herop, men jeg er i gang med at bygge bilen om, så ja. Men det er muligt at skifte radioen i det nye Peugeot, det skulle også virke med den anden skærm herop, altså den, hvor det er pixeleret i stedet for, eller det med pixels i stedet for det her shit her. Og så virker den også i 308'eren af det, jeg har læst. Men det er jo en super fed løsning. Og man kan åbenbart også købe det her shit i alle mulige butikker i Danmark, så det er jo kun fint nok. Håber, det er en lille guide til Peugeot-folkene derude, og de kan bruge den.